Det sydfynske øhav er hjemsted for top-rovdyr. En tilsyneladende nuttet tyksak, der mæsker sig i øhavets store tæsselbord, og som er afhængig af de mange uforstyrrede landområder og af muligheden for at kunne kravle i land på øerne. Den spættede sæl. Spættet sæl kan observeres på stenrev ud for Strynø Kalv. Det marine pattedyr er perfekt tilpasset til at jage fisk, blæksprutter og krebsdyr under vand. Men selvom sælen primært opholder sig i havet, er landtilgang en nødvendighed for, at sælen kan hvile, skifte pels og føde samt dige sine unger. Øhavets Smakkecenter arrangerer sælsafari om sommeren ud for Strynø Kalv. Her kan centerets besøgende være heldige at opleve et af Danmarks største rovdyr.